Skal jeg hjælpe dig? Så han så os. Han har uniform på. Nej, der sker ikke noget. Han er væk nu. Louise, vi er lige ved at være der højst et par timer gennem skoven. Han har uniform på. Det må han Vi ikke. skal nok passe på. Peter, han kørte den anden vej. Ja, det er det. Louise, han kørte den anden vej. Prøv nu at høre her. Nu tager vi op til Pernille og Eva, og så får vi os en rigtig hyggeaften, ikke? Peter? Lad os lige tjekke, om den der køler, den er varm. Peter, kom nu ind i bilen, ikke? Peter, kom nu med din tøsdreng. Så kører vi. Peter, vi giver sgu en omgang til hotellet. Omgang? Det behøver da vel for fanden, der vel ikke at være til hele hotellet.